Ja, nu har jeg lige vist flere, hvordan man spiller. Ja, sådan. Okay. Så skal vi Peter. Hvordan? Tilbage. Kan du så hoppe hele vejen op på det? Okay. Så vi kommer op derfra. Tobi, jeg kommer efter dig. Ja! Kan vi ikke fylde plads? Hvorfor? Over i det ene hjørne har vi den frygtede Malike. Den kan knuse. Og i det andet hjørne har vi... Ja. Okay, så kan vi lige en gang til.